senere. Velkommen til Animal Planet. Mit navn er Lars Larsen, og velkommen til Indsæt-titel her. Vi skal i dag se på de meget sjældne mimer, stumfilmsdyr. Vi er så heldige, at vi har nogle af dem herinde. Og vi har fået lov til at låne dem fra Sorø Musisk Skole, som vi gerne vil takke mange gange som vores sponsorer. Og nu skal vi være helt stille, på grund af, at hvis vi går ind, så kan de muligvis fornemme, at vi er her. Som I kan se, så er vi meget heldige, at vi har fået lov til at optage dem i deres naturlige habitat. Det er ikke sket før, så som I kan se, så er de fuldstændig dem selv og i gang med at lave deres stumfilm. I kan se hende der i den lille af. Det er alfa stumfilmsdyret. Og I kan sådan se, hvordan alle de andre respekterer dem. Og nu begynder hun med at vise, hvordan det er, de skal bukke for hende. Som I kan se, så er den lille unge begynder med at bukke for hende. Og nu tror jeg hellere, vi må gå, før de fornemmer vores tilstedeværelse. Noget helt andet. Prøv, hvis I kommer herhen og være lidt stille. Så er det de meget sjældne musikdyr, der lever herinde. De er knap så sjældne som stumfilmsdyrene. Og hvis I er meget stille, så kan det godt være, at de ikke hører os. Det er de meget sjældne musikdyr. Som I kan se, så er det lige ved at pakke sammen nu. Vi har nemlig fået en ny ordning, hvor de kan gå frit rundt i huset. Men de har en gang om dagen deres daglige koncert, hvor de er heroppe og spiller musik for hinanden. Men nu er de ved at gå, så vi har ikke rigtig tid til at fortælle så meget mere. Ja, men det var jo en meget spændende og lærerig dag. Jeg vil gerne sige tak for, at I har været med mig. Og vi ses næste gang, hvor det er, at vi skal prøve at finde ud af, hvad ræven siger. Indtil næste gang, så er det Lars Larsen fra Indsæt-titel her på Animal Planet, der gerne vil sige tak for i dag. Når den der bliver færdig. Okay, den er der næsten. It's the final count. Ja, det går over 100 igen. Typisk. Nu skal vi tænke på, at vores film, den skal være 150% bedre end alle de andres film. Ja, det kan vi godt sige, når de alligevel ikke har lavet nogen.